mand, vi chiller på vilde drengegruppebussen. Vi andre ønsker ikke at medvirke. Vi andre ønsker ikke at medvirke, men det vil Loke gerne. Ikke også, Loke? Hey, Teddy! Ja, nu må jeg også komme til, at han sidder og niver mig på benet. Ja, du er så lad være. Ja. Du får ikke Teddy. Jeg filmer din hånd. Hvad? Nej. Heldigvis noget til håndgivet. Nej. Hey, Daddy. Jeg synes, det er ret så irriterende, at det når er en form for sketch fra radioen, og det handler om børn, så skal det altid ende med, at det bliver lavet. Lene, du skal lige bare, jeg filmer mig dig. Det er bare lige så du ved, så du bliver sur over. Jeg har bare sat på sådan ligesom, hvor... Jeg sidder og filmer, men det er kun Loke, jeg sidder og filmer af mig selv. Ja, det er det bedste. Kan du så lade være med at nive mig i fingre, din tot? Tager du mig? Sig mig en gang, bliver vi færdige med det her? Men det er godt se, at vi ikke bliver færdige i dag. Jeg kan godt se, at vi skal sidde og snakke hele natten lang, selvom vi faktisk skal i skole i morgen. Det er helt... Men tænk på, at på fredag har vi vinterferie. Det er sgu det bedste. Det er godt, Loke. Ja, vi har vinterferie på fredag. Jo, og det er fuldstændig ret. En uges ferie, hvor man slipper for lærerens ævdævn hele dagen. Og mig, som har haft fagdag i matematik hele dagen. Og så er det til sidst. Jeg kan også ligge i timen. Hvad? Ja, det har vi. Ja, læreren. Nej, jeg bare Emil. Jeg skal mig ud. Vi skal ud og svømme i dag. Vi skal tur til Nykøbing. I svømmeland Halster. Vi skal ud og svømme. Hvad har Loke i sin pose? Ja, jeg har Stars ærste svømmetøj. Der har jeg en lille pose. Deres ærste også svømmetøj. Ud af vinduet her. Jeg ved godt, livet er kedeligt. Men det bedste livet byder på at arbejde med noget, der er lavet. Hvis jeg ser et fototal, så kender I dem. Et lille sidste ordsprog, inden vi slukker filmen. Livet er ikke det værste, man har. Om lidt er kaffen klar. Vi ses.